Hej, jeg vil bare lige sige, at 27. september, der udkommer der en ny single med Manden og den øde ø. Den hedder Lige så stille, og den handler om at stå på bunden af spanden i sit liv. Forsøge at kravle op, komme i gang, rette sig op igen. Det kan godt være svært nogle gange. Men jeg håber, I giver den en lyst, og den kan selvfølgelig findes på alle digitale platforme fra den 27. Vi ses. Det glæde kan jeg konstatere. Jeg nu har nået bunden og kan ikke synge mere. Jeg kravler op fra bunden af min flaske og kan konstatere, at den nu er tom. Kom og syng mig en sang. Kom og sving mig i gang. Jeg er helt uden spor, så jeg sidder stadig her og bare sidder.